Mathilde, og jeg skal vise, hvordan man laver musetrapper. Her tager man en saks. Så tager man lidt papir her. Rødt. Så den her. Det var lige den her tilbage. Hov, der er ikke alle sammen skal være. Så tager vi lidt hvide. Og så klipper vi den her. Og så tager vi noget lim. Og den er stram. Så. Så tager vi den her på igen. Så lægger vi denne her der. Og så lægger vi den der. Og så lægger vi den der. Og så lægger vi. Jeg skal lige bare have den her. Der. Ja. Så ser man så den derover, og så tager man den der. Kan I se, hvor fint den er blevet? Men man kan også lave den meget, meget, meget længere.